nächste Slammer Summer Björn! Toget til Københavns Lufthavn Kastrup kører fra spor 3 om 10 minutter. Hun står på Nyborg Station i køen til 7-Eleven. Gulvet er gråt, og der dufter af kaffe og croissanter, og hun er på vej til Gentofte for at besøge en veninde. Butikken er fyldt med lyden af samtale. Udenfor dytter en taxa arget. Ekspedienten ved kasse 2 smiler. Bag hende er en hylde fyldt med cigaretter. Jeg kan hjælpe herover. Hun kigger på en kvinde med rødt hår og ring i næsen. Toget kører om 7 minutter. Kvinden med rødt hår og ring i næsen kigger på hende og så på ekspedienten. Undskyld, men jeg tror altså, at den eller det kom først. Ding dong! Oplysning til borgerne om samfundet. Fakta. Når du siger, undskyld, men jeg tror, at den eller det kom først, har du egentlig sagt, jeg er i tvivl om dit køn og nedgraderer dig hermed fra at være en person til at være en genstand, og det er pænt uhøfligt. Men du skal have tak for at være høfligt nok til ikke at mase foran i køen. Hvad du kunne have sagt. Undskyld, men vil du helst tiltales han eller hun, for mennesker er mennesker og ikke krokodiller, og de bider sandsynligvis ikke. Oplysning til borgerne om samfundet slut. Ding dong, duf, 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 duf. Hun befinder sig på en natklub, og dansegulvet er badet i regnbuefarvet discolys. Lokalet er mørkt, og bassen fra nede med det pumper gennem hendes krop. Duf, duf, nede med det, nede med det, nede med det, duf, duf. Der står borde og stole langs væggen, og luften er fyldt med cigaretrøg og lugten af øl. Dansegulvet er fyldt med fulde mennesker, der danser tæt op af hinanden. En fyr prikker hende på skulderen. Skal du med mig hjem og se mit nye sengebetræk i aften? Hun ryster på hovedet og smiler undskyldende. Beklager, men jeg leger kun med piger. Han er tæt på, for tæt på. Hans ånde lugter og sprutter, han smiler kægt. Don't worry, babe. Du har bare ikke fundet den rigtige fyr endnu. Ding dong! Oplysning til borgerne om samfundet. Fakta. Når du siger, du har bare ikke fundet den rigtige fyr endnu, har du egentlig sagt, jeg er nødt til at knalde min lama for at være sikker på, at jeg ikke tænder på lamaer. Så det du egentlig siger er, at du fantaserer om at være sammen med en person af samme køn. Oplysning til borgerne om samfundet. Slut. Ding dong! Hun sidder på en bænk i omklædningsrummet, og murstensvæggene er gule, og bænken er lavet af træ, og gulvet er gråt. Rummet er fyldt med lyden af forpustede teenagepiger. De fleste sidder på bænken ved siden af hende. De har albuerne vilende i knæene og ansigtet gemt i deres hænder. De puster. Ind, ud, ind, ud, ind, ud. De er røde i hovedet, og deres hår drypper. Rummet lugter af sved fra teenagepiger, der lige er blevet pisket gennem en BIP-test. Den ene af pigerne er ved at skifte trøje. Pigen har langt, lyst hår og blå øjne, der er indrammet af et par lange, sorte vipper. Den blonde pige får øje på hende og går i stå midt i en bevægelse og udbryder. Ej, hvordan kan jeg være sikker på, at du ikke tager på mig, hvis jeg smider trøjen? Ding dong! Oplysning til borgerne om samfundet. Fakta. Når du siger, hvordan kan jeg være sikker på, at du ikke tager på mig, hvis jeg smider trøjen, har du egentlig sagt, jeg er usikker på at være i et rum med en homoseksuel, fordi jeg er overbevist om, at jeg er så lækker, at Gud og enhver mænd må have lyst til at have sex med mig og rave på mig. Standarder eksisterer altså, og nogen har en standard, der ikke er dig, så hold op med at give dig selv ufortjente komplimenter. Oplysning til borgerne om samfundet. Slut. Ding dong! Homofobi er kikset, og det er derfor, at Ministeriet for Fornuft anbefaler, tænk før du taler. Tak.